Hallo YouTube, så lige der jeg med episode 18 af min Minecraft Let's Play. Yay! Anyways, jeg har stået og nakket får, og jeg har været ude og finde flere får, og, eller ude og ude, jeg går ud gennem en dør derovre og nakket får. Og der er heste, grise, køer og får derinde, og sommerfugle. Anyways, vi skal til at lave nogle kabler, fordi at det vi er kommet til lige nu, er at vi har brugt det her kabel op. Så det første jeg gerne lige vil hurtigt lave med angående kablerne, er at jeg godt vil have lavet en ting, så jeg kan se præcis hvor mange channels vi bruger. Og nu skal jeg lige overnakke den der Enderman, der tror at den skal bo i mit hus. Det synes jeg egentlig ikke den skal. Tak skal du have, den kan jeg faktisk godt bruge. Det var da en af tingene. Har det med at komme til at dobbeltklikke i øjeblikket, det er meget, meget provokerende. Anyways, vi skal have kigget på de der kabler. Og da jeg nu har noget uld, så kan det nu lade sig gøre. Så lad os lige gå ind i det, vi skal bruge. Vi skal bruge APP. Okay. Jeg tænker, at det første, vi lige gør, er jo nogle kabler. Nu skal jeg lige tænke mig om i gang her. Før vi går i gang med det, så sætter jeg lige noget over, fordi vi skal lige bruge... Så vi nogle ting, der kommer herindefra. Som I kan se, så har vi en masse af krystaller, så vi tager lige en ordentlig bunke af det. Tager lige lidt af det her, og så tager vi lige alle dem her ud. Og ja. Så går vi lige herover og propper dem ind i maskinen, fordi jeg har stadig ikke adgang til det derovre. Det fikser jeg i løbet af den her episode, tror jeg, når jeg lige får fikset kablerne. Det jeg lige gør hurtigt her, det er, at jeg lige tager en masse af det her ud, for ikke at løbe tør for det over i kassen. Så vi går lige herover. Så tilføjer vi lige en masse af det her. Så går vi lige herover, og så tilføjer vi lige en masse redstoners. Så er der i hvert fald nok herinde, så vi ikke løber tør. Det er sådan lige det vigtigste. Fordi hvis vi løber tør, så går det helt i klapvand. Lad være med det der. Giv mig noget mad ud. Tak. Okay. Nu når vi har materialerne herinde, vi skal bruge. Det har vi faktisk ikke. Jeg tager lige to af dem her ud. Så tager vi to af dem her ud. Og så tager vi lige nogle krystaller ud. Hvor gjorde jeg dem? Hvor gjorde jeg mine krystaller? Fuck mig. Jeg har lige proppet dem herinde, helt ærligt. Jeg er blevet blind. Der. Og nu skal vi lige ind og bruge... Der er så mange af. Og så går vi lige over i crusheren herovre, fordi vi skal lige have crushet dem her. Der var ikke mere plads. Pyt med det. Så går vi lige over i smelte-smelte-tingen. Tager med glas ud, putter det her ind, og... Jeg kunne egentlig godt lige tænke mig at lave en crusher mere, men det kommer vi til. Fordi jeg skal lige have sat i gang i det her pulverfis her, fordi vi skal bruge noget pulver nu. Okay, kabler. Vi skal have lavet nogle af de store kabler. Først og fremmest skal vi have nogle af dem her. Og det krævede, at vi havde en masse af det her dust, som jeg lige har sat over. Det er lidt noget numse. 1, 2, 3, 4, et eller andet her omkring. Jeg havde da glemt, at jeg ikke havde sat alt det her i gang. Det var meget dumt, ikke? Anyways, lad os se, om vi ikke kan lave nogen alligevel. Fordi jeg ved, at jeg har nogen derinde, om ikke andet. Jeg tror ikke, vi kommer videre, før jeg har det dust herovre, vi er i gang med at lave. Nej, YouTube, jeg skipper lige hurtigt, til vi har noget dust. Det var irriterende. Lad være med det der. Godt så, vi har nu fået samlet dust nok ind til, at jeg tør at sige, at vi nu kan lave noget. Og vi har også lavet det herovre. Så jeg er tilbage til maskinen og i gang med at lave noget glas, nogle kabler og så videre. Noget dust har vi nok til en helt stak. Det havde vi sgu. Super. Ind med dig igen. Vi skal have lavet nogle af de her kabler. Se, dem ved jeg til gengæld, at vi burde kunne lave en hel del af. Ind med dem igen. Og så skal vi have farvet, skal vi se engang her, vi skal bruge nogle af dem her. Og for at få dem skal vi bruge en eller anden type uld.
Og vi har 200 et eller andet uld, så det er bare at give den gas. Så lad os lige isolere tre stacks, så laver vi ikke for mange. Dem her, og så skulle vi lige have en, jeg kan måle med, så jeg er sikker på, at jeg ikke bruger for mange. Der skal vi bruge en måletool, den er der. For det skal vi have en wrench. Den laver vi bare ud af det der. Og så laver vi lige en sådan her. Networks tool. Det burde gøre det muligt for mig at kigge på den her. Tror jeg nok. Kan jeg ikke bare... Nej, den viser det ikke. Hvorfor viser du ikke, hvor mange challenges den bruger? Det var da provokerende. Nå. Nå, vi kan da pille kablen ned hurtigt. Wow. Jeg mener, den her den også kunne vise mig, hvor mange challenges den brugte, men det kan da godt være, at tage fejl. Jeg ved til gengæld, at jeg kan bruge det her kabel til det. Så hvis jeg lige klipper den her over og sætter det her kabel på i stedet for, så burde det lyse op, hvis jeg har nok af dem. Så jeg kan huske helt forkert. Burde komme streger på, eller har de totalt fjernet det nu? Har de fjernet det? Okay. Det der med, at de laver om på moddet, ikke? Okay, kanal bruge ting. Hvordan i alverden finder jeg ud af det? I gamle tider, da jeg brugte det her, der var sådan nogle streger på det her kabel, når man havde sat det til. Så man kunne se, hvor mange channels man brugte. Det er med svært at bruge det her mod her. Hvis der jeg ikke kan se, hvor mange channels jeg bruger, så skal jeg tælle hele tiden. Det bliver noget lort, for at sige det mildt. Memory card. Der burde være en ting, så jeg kan se, hvor mange channels jeg bruger. Det var da helt latterligt. Hvorfor er der ikke sådan en? Det undrer mig helt vildt, at jeg ikke kan se det. Har de lavet et eller andet om, som jeg har misset? Et eller andet, jeg skal have på dumme briller på måske, eller sådan noget dumt noget? Okay, jamen, så gætter jeg i stedet for, fordi at, det virker ikke så om, at jeg lige kan finde det, jeg skal bruge. Det her skal så laves om til en farve. Det skal de så ikke. Vi skal lige opgradere dem en gang mere. Jeg kunne godt tænke mig at lige finde ud af, om jeg kunne lave dem større. Det mener jeg nemlig stadig ikke, jeg kan. Okay, det her er det samme som de der kabler, jeg lige brugte før. Dem, der ikke var farvet på. Så jeg burde kunne opgradere de her til nogle større kabler. Det er ikke dem her. Det er ikke dem her. Det er alle sammen de samme kabler. Så er der de her. De er større kabler. Den får vi ved at lægge dem ind i et grid. Okay. Så med at lægge dem ind her, så kan vi få en større kabler. Sådan der. Det her, om ikke andet, skulle kunne tage noget mere. Hvis vi lige farver det hurtigt til en farve. Skal vi lige se engang, har vi noget, vi kan bruge til farve? Burde have samlet nok ind til at lave farver af et eller andet. Hvad kan vi lave farver af? Jeg kan lave dem hvide med pulver af det der. Det kan vi sgu nok heller ikke bruge. Jeg har nogle blå blomster. Det kan ikke blive til farve. Jeg har nogle chilier. Det kan heller ikke blive til farve. Svampe? Nej. Hvad har vi, der kan lave en farve? Der er garanteret noget, jeg allerede er gået forbi. Jeg kan lave farver med, men... der. Nu har vi noget lilla. Det er en fremskridt. Så har vi noget. Nu har vi noget andet farve her. Vi har noget tredje farve. Altså, vi kan ikke bruge 700 forskellige farver. Det dur sgu ikke for mig. Vi skal ikke have sådan en farvelade land. Så jeg håber lidt på at ramme et sted mellem noget, jeg har meget af.
Hvad har vi ellers, der kan blive til farve? Kaktusgrøn. Jeg har noget kaktus, det kan vi først. Det sker, det mener jeg, skal brænde på nuværende tidspunkt. Den her kan blive til farve. Nu smed jeg den selv i kisten. Fuck det. Den kan jeg måske gerne blive til rød. Har vi andet, vi kan lave til farve? Den her burde kunne blive til sort. Ja, sort. Hvad har vi ellers? Jeg tror ikke tomater kan blive til farve. Den bliver garanteret bare til seeds. Yep. Også en svamp her. Kan du blive farve? Nej. De der lille blomster her. Yep, de kan blive farve. Hvad med dig? Kan du blive rød? Nej. Kunne altså være godt. Dem har jeg mange af. Og mere kaktus. Det kan ikke blive til farve. De her gule blomster, jeg har et hav af. Yes, pink. Sådan der. Jeg ved nu, hvad vi skal lave. Vi skal have pink ting. Nej. Kan du blive til farve? Nej. Skal jeg seriøst til at lege med pink? Vi kan altid gå hvid. Det har vi sat mig der meget af. Så hvid er ikke et problem. Så pink og hvid er åbenbart det, vi kører med. Det er da dejligt. Nå, så vidt jeg lige kunne se, så var det den her hele vejen rundt, og så pink i midten. Yep, så er det pinke kabler, vi kører med. Lad os få dem farvet. Okay, det her kan jeg ikke andet tage noget mere. Så lad os tage dem i stedet for. Og så må jeg jo se, om de rent faktisk gider at komme med challenge på, eller om det er helt lavkage. Som I kan se, det her det er noget større kabler. Og de er flotte og pink. Det irriterer mig lidt, at... Det irriterer mig faktisk en lille smule det med, at der ikke kommer streger på længere. Det gjorde der engang. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke gør det længere. Det undrer mig faktisk lidt. Men hey, hvad ved jeg? Det kan være, de har fucket så meget op i det, at det ikke virker længere. Det er ikke det første bug, vi har fundet. Vi har fundet mange bugs, ikke? Så det er altid godt. Vi elsker bugs i det her spil. Det er fantastisk. Hvorfor er det, jeg bruger den her hakke, når jeg bare kan gøre sådan her? Hvad fanden var det? Nå, jeg kan opgradere mit tool. Hvad kan det, hvis jeg opgraderer det? Hvad gør det? Fuck det. Det var weird. Umiddelbart kunne jeg ikke bruge det til noget. Jeg kan åbenbart opgradere det her tool. Jeg ved ikke, hvad jeg kan få ud af at opgradere det, men det kan vi jo lige finde ud af på et eller andet tidspunkt. Anyways, vi er i stand til forhåbentlig at fjerne det her kabel, der går herinde under, og erstatte det med en af de store bamser. Og ved at erstatte det med noget, der er større, så burde jeg, om ikke andet, have muligheden for at få alle maskinerne til at op og virke. Og så må jeg bare gætte mig frem til, når jeg har brugt alle channelsene, at det ikke virker længere. Der burde være en måde, jeg kan se det på, men det finder jeg lige ud af. Fordi det kan ikke være rigtigt, at jeg kan se det. Det vil gøre det meget svært for mig at gætte, om det er godt eller dårligt, eller om det er brudt. Anyways, hvis vi lige fjerner den der, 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 den der. Sådan der. Så laver vi... Jeg kan ikke huske, tilkobler du der? Det gør du. Så hvis jeg bare kører det her kabel nedenunder her, så burde jeg ikke få et problem med at have brugt alle channelsene. Den kommer så... Den skal derind. Så i princippet, så burde det bare være sådan her. Lige hurtigt tage en blok, hop op. Sådan der. Og har vi lavet nok? Det er jo så det. Det har vi ikke. Surprise, vi har ikke lavet nok. Jeg skal lige have fjernet den blok der, så skal vi have fjernet den blok der. Og så sætter vi lige... Lige se en gang her. Sætter lige den her til igen nemlig. Den skal sættes til på den der.
Sådan der. Og så skal vi lige op i det her hul på den ene eller den anden måde. Det gør vi her, tror jeg. Mig og alle mine huller. Sådan der. Lad det lige stå åben, indtil jeg er færdig med at gå rundt med alt det her. Så vi skal lige have nogle flere af de her pink kabler. Det kræver, at vi har nogle flere af de her sens andre kabler. Så lad os lige... wow, et mere. Det må jeg nok sige. Vi har lige råd til at lave 8, og så har vi brugt alle kablerne. Er det så nok? Det var nok. Super. Og tilbage til det der med, at jeg ikke kan se, hvor mange channels der er. Den burde skrive det. Det er meget underligt. Der er ikke nogen måde, at jeg kan se, hvor mange channels den har. Jeg ser, hvor mange channels... Nej. Det er virkelig weird. Okay, der var nogle opgraderingskort til det her tool her. Skal vi lige se på det en gang? Mens jeg lige tosser rundt her. Mere af det her ud, lave det her til pulver. Vi kommer til at skulle bruge det på et tidspunkt. Lige tømme det her ud. Oh. Lige tømme det her ud. Og så lige tilbage herover til. Put alt det her ind. Så er det om ikke andet inde i systemet. Og så lad os lige se, hvad det her var for nogle opgraderingsting. Det virker som, jeg har sådan et kort, det ser sådan der ud. Lad os se engang, hvad har vi af muligheder? Input og output. Jeg tror ikke, det giver nogen forskel at putte et kapacitet-ting ind. Måske. Input, output, bus. Storage, bus. Måske. Network tool. Vi skal finde noget, hvor der står network tool på. Tror jeg. Portable cells. Advanced. IO port. Umiddelbart kan jeg ikke se, hvad de her kort skulle gøre for mit tool. Wireless. Det er, hvis det skal være wireless. Hvad vil pointen i at putte de her kort ind i den her? Visible. Okay. Jeg har ingen idé om, hvorfor det er, jeg overhovedet vil have puttet de her kort ind i. Men sådan er det. Guide. Storage. Jeg er helt blank, mand. Netværkstoolet kommer åbenbart hernede. Hvorfor gør du det? Nå. Nej, det er opgraderings til toolbelt. Det giver ingen mening. Okay, fuck det. Jeg prøver et eller andet her. Lad os prøve et eller andet. Lad os tage den her. Lad os lave nogle af de her kort her, og så lad os prøve at lave nogle opgraderingskort, og så sige YOLO, og håbe på, at det bliver til et eller andet. Vi laver lige nogle guldkort tydeligvis også. Okay, vi starter vel bare fra en ende af. Så tager vi og laver sådan et her. Så laver vi sådan et her. Og vi laver sådan et her. Og sådan et her. Og sådan et her. Vi laver tydeligvis lige en masse redstones ting. Altså, jeg skal nok få brugt de her kort på et eller andet tidspunkt, for vi skal helt sikkert bruge dem til et eller andet, når det er, vi kommer lidt længere ind i, hvad kan man sige, tingene.
Jeg er næsten sikker på, at det ikke er crafting-kort, men prøv at høre, nu laver vi bare, og så kigger jeg på det, og så propper jeg det ind i toolet, og så lader jeg se, hvad der er, der sker, når man får lavet et eller andet. Jeg har lige 12 af dem, så har jeg dem. Lav mig sådan en der, og så lav mig den der. Jeg ved allerede, hvad den her gør. Den gør, at jeg kan få mere energi eller strøm ind i tingene. Men lad os se, hvad det gør ved toolet. Lad os starte med at putte den her. Hvad giver den mig muligheder? Umiddelbart ikke noget, når jeg kigger på tingene. Okay, du gjorde ingenting. Umiddelbart. Den her virker ikke, som om den giver mig en mulighed for at gøre noget. Hvad sker der, hvis jeg bare gokker den en? Ingenting. Okay, vil du være? Screw it. End med det hele. Sådan. Giver det mig noget som helst data på noget som helst måde? Nej. Shift-klik noget? Nej. Nej. Jeg har nu opgraderet mit tool, og den gør over en brik. Hvad hvis jeg sætter den her på? Nej. Det er eddermame weird. Okay. Så lad os lige blive enige om, at det her tool her, det kan jeg ikke lige umiddelbart bruge til at tjekke, hvor mange challenge jeg bruger. Ja. Sådan er det. Anyways, de burde virke herinde. Den er blå. Den er blå. Den er blå. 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 Så alle de her, de virker. Så den er gået i gang med at lave de her ting her. Så det er jo altid noget. Så vi ved, det virker. Det var jeg egentlig godt klar over, også inden jeg gik i gang med det her. Men hvad vil jeg lige skipper et øjeblik, mens jeg lige læser op på, hvordan i alverden jeg lige ser, hvor mange channels der man har i kablerne, fordi ellers så bliver det her meget besværligt. Så øjeblik. Super. Jeg har fundet ud af et klovn. Men det er okay, jeg må godt være en klovn nogle gange. Jeg har lavet de her kabler, de hedder dent-kabler. Altså dumme kabler. Vi skal have dem, der hedder smarte kabler. Så lad os lige lave nogle smarte kabler, fordi smarte kabler er åbenbart det, vi skal gå efter. Så vi laver lige nogle flere af dem her. Og det brugte så vores sidste uld, men det er ikke det store problem. Det går nok. Og så lad os lige lave et lyserødt kabel mere, som er et smart kabel. Så vi laver lige en 10 smarte kabler. Og så laver vi dem lyserøde. Fordi så passer det med de andre kabler, vi har. Og jeg ved ikke, det her det er et... Vi skal nok have et stort kabel mere, så vi skal nok have opgraderet det her yderligere, tror jeg faktisk. Eller også ser de bare mindre ud. De ser bare mindre ud. Whatever. Så hvis jeg nu bytter den her ud med mit smart kabel, så burde den få challenge på nu. Kom så. Du virker. Det siger min... nu siger den 8 challenge op i hjørnet. Så vi skal lige opgradere det her til et større kabel. Så er jeg egentlig ligeglad med, om den viser mig ost, kage og lavkage. Det er egentlig lige meget. Jeg kunne godt tænke mig lige at opgradere dem her. Så vi skal have smart kabler igen. Hvilket vi... Har jeg seriøst ikke mere der? Jeg er løbet tør for redstone og det andet, det tror jeg simpelthen ikke på. Nu stopper du. Jeg er ikke løbet tør for redstone. Det er der. La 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 la. Så. Nej, se, jeg har redstone igen. Ej, hvor dejligt. Se, ej, redstone. Lad os lige leve 20 af dem, sådan. Jeg skal bruge de større smart kabler. Og det var så dem hernede. Det er dense. Nu skal jeg ikke være idiot. Vi skal ikke have dense, vi skal have smart. Dense. Kan jeg ikke få de store i smart? Nu skal du ikke tage røven på mig, din idiotmaskine her. Dense. Det synes jeg er tarveligt, hvis jeg ikke kan få de helt store i smart. Kan vi ikke lige få de store i smart?
det mener jeg ikke. Wow. Okay, det her det bliver lige 40 gange mere besværligt. Okay. Jeg kan få dem her til at vise mig 8 kanaler ad gangen. Og denskablerne kan åbenbart ikke vise en skid. Det var vel dens smart. Okay. Nu skal jeg dens smart. Super. Så vi skal lave de her. Opgraderet fra dem der. Eller dens smart opgraderet fra dem her af. Hvilket vi har. Sådan der. Nu har vi de store af dem, så skal vi have dem her lyserøde. Nej, det behøver vi ikke. Det er de flokskabler, så de burde bare kunne gå på de lyserøde, uanset hvad. Perfekt. Vi bruger 9, hvilket var det, jeg regnede med. Så tak skal du have, smart kabel. Har du så rent faktisk linjerne, hvis jeg gør sådan her? Det har du. Fantastisk. Som I kan se, så er der nogle blå linjer hernede. Okay. Nu har jeg en idé om, hvor mange channels vi bruger. Jeg ved, vi bruger 8 i alt på det her kabel, der kører her. Vi har 32. Så nu kan jeg begynde at tænke, når jeg laver det her over, og ikke dumme mig helt vildt. Så de her ting kører. Vi har masser af channels liggende i det her lysrøde kabel, vi har trukket herover, eller pink kabel. Så nu skal vi have tilkoblet alle tingene herinde, den her maskine herover. Og den måde, vi gør det på, det er, at vi nu skal bruge inventory. Og for det, der skal vi have en hel masse af de her. Og dem laver vi, ja, så mange af jeg må. Det er super. Jeg fik så det her slime-problem senere. Hvor vi løber tør for slime hele tiden. Det gider vi ikke. Det vi lige gør nu, det er, at vi laver nogle flere af de her storage ting. Dem skal jeg bruge. Nu tæller vi lige, fordi at, jeg har ikke tænkt mig at lave flere, end jeg skal bruge, når vi er så lav på ressourcer. Jeg skal bruge en, der kan læse. Skal jeg se engang. Den har ikke brug for at læse den der. Vi har brug for at læse den her. Det er en kiste, to kister, tre kister. Så vi skal kun bruge tre, teoretisk set. Så tre styks. Så tre af dem her. Det kræver, at vi har nogle af dem her. Det kræver så, at vi har nogle af dem her. Så vi laver lige, jeg ved ikke, 20 af dem, så har vi dem. Og så laver vi lige 20 af dem her, fordi så har vi også dem. Det kan vi ikke, for nu løber vi tør for, hvad end der lige var her. Det så jeg ikke. Hvad var det egentlig? Ah, de der golden ting. Dem er jeg egentlig ligeglad med. Dem laver vi masser af lige om lidt. Vi laver 5, for så har jeg dem. Men det er stadig ikke overproduktion. Så 5 styks. Lad os så gå herind, så vi kan læse de kister, der skal læses. Okay, vi vil gerne læse den her kiste. Vi vil gerne læse den her kiste. Og vi vil gerne læse den her kiste. Det er de tre, vi godt vil have læst heroverfra. Så det vi gør, det er, at jeg lige tager en ud af dem her. Og så sætter vi den ind i her i filteret. Og så siger jeg, at den skal være filter only, nu skal vi se, extract, insert and extract, insert only, extract. Hvorfor kan jeg ikke sætte det på extract only? Okay. Skal jeg holde shift for det? Nej. Jeg vil gerne have extract only, tak. Det er noget bras. Insert. Extract. Okay, så må vi bare have dem på begge to. Sådan er det. Så længe at de er filtrede, så er det det. Kan jeg da mindst sætte den whitelistet? Lad os se engang her. Den skal kun tage dem her. Only extract item while it's available. Yes,
Items that can be extracted will be visible. Extract only mode, insert only mode, extract only mode. Der var den. Extract only mode. Extract only mode. Jeg håber på, at den her, det er mit filter, og jeg siger til den, kun tag det her. Vi kan teste lige om lidt, så jeg er sikker på, at det er korrekt. Vi tager lige en krystal ud her, og propper ind der. Måden jeg lige gør det på, det er, at jeg lægger noget ind, jeg ved, jeg ikke har i systemet i forvejen. Jeg ved, at min gun ikke er i systemet. Så det vi lige gør hurtigt, det er, at jeg lægger min gun ind i den her kasse. Og så tager vi tager de her kabler, det burde være fint. Vi skal bare sætte dem på, skal vi se, den her, den bruger kun én channel. Der er 8 channels i hver af dem her. Så det burde være muligt bare for mig at køre den op her og hen over her. Det burde ikke gøre et problem. Sådan der. De lyser op alle sammen, super. Okay, hvis jeg kan se gunnen herovre, så virker filteret ikke på den måde, som jeg tror, det virker på. Hvad hedder den? Den hedder mining. Skal lige være sikker på, at den hedder mining tool, eller mining gadget, eller et eller andet den stil. Den hedder mining, så den er ikke i systemet. Så hvis jeg fjerner den her, så burde den nu bare tage alt, fordi ja, jeg har jo ikke filtreret noget. Mining. Den ligger der. Og lige for at være ekstra sikker. Vi putter filteret på igen. Og den er nu væk. Super. Så nu ved vi, at filteret virker. Og vi har sat den på extract only. Grunden til, at jeg sætter den på extract only, det er fordi, jeg ikke vil, når jeg står og bygger noget, risikere, at der ikke er plads lige pludselig i den her kiste herovre, fordi den var i gang med at lave et eller andet, sådan, så vi kommer til at klokke dem her op. Lad os nu sige, for eksempel, jeg tager 10 af de her sådan, så et eller andet ud, og jeg putter dem ind igen. Sådan så, at, hvad det hedder, at de ikke havner her, men havner derovre i stedet for, sådan så at der ikke lige pludselig ligger noget badekarret herovre og støber rundt, fordi at jeg valgte at proppe dem ind igen, efter jeg havde taget dem ud. Og det er grunden til, at sætte dem på extract only, så jeg ikke fucker kisterne op. Okay. Det næste, vi så skal bruge. Ved du, jeg burde egentlig lige gå over her, så jeg lige er sikker på, at jeg ikke gøjer den også. Lad os lige tage den der. Jeg skal lige være sikker på, at jeg ikke bruger alle channelsene. Igen, det er meget vigtigt. Så vi nakker lige den der også. Sætter den på, og sætter den på. Og kigger vi lige her. Vi bruger 3 challenges i øjeblikket. På den linje. Bare sådan, så jeg lige pludselig ikke løber tør. Så det er meget vigtigt, at jeg lige har et eller andet til at måle det på, når vi lige render rundt her. Okay, vi skal bruge noget til at indsøge, fordi vi skal jo altid sørge for at have materialer i i kassen herover, og de materialer, vi skal sørge for altid at have, er redstone og kvarts. Jeg er meget glad for alle mine huller, og specielt at gå ned i dem altid. Det er jeg rigtig god til i øjeblikket. Giv mig en pris. Nå, anyways. Vi skal have den her til at altid være fyldt op med kvarts, og den her over til at altid være fyldt op med redstone. Så du skal altid have redstone, du skal altid have kvarts. Sådan. Mere burde ikke være nødvendigt, den burde selv kunne finde ud af det fra nu af. Yes. Det har ikke brug for at gå hurtigt, og vi kunne opgradere hastigheden, men det er ligegyldigt, for så hurtigt bruger den det ikke. Og jeg gider ikke at fylde hele kassen op med redstone, hvilket er grunden til, at vi har proppet alle de andre ting i. Fordi at det vil simpelthen være for dumt. Okay. Nu har vi adgang til alle vores krystaller og alle de her ting herover. Vi burde også gerne have adgang til alle de her proces-ting herover. Så hvis vi lige går over og skriver... Lad os se engang. Hvad har vi ikke flere af? Vi kan skrive...
Ja. Vi går og søger på det her over. Skal vi se engang her. Se hvad den siger. Yep. Vi har lige præcis adgang til dem derovre også, så det er super. For det der har vi sat inventory tingen på. Og den havde vi heller ikke filtreret eller noget som helst. Men igen, vi skal have dem på extract only. I tilfældet af, at der er en eller anden blok et eller andet sted, der kan finde på at, at bugge og hoppe herind. Er det grunden til, vi gør det? Ikke at jeg forventer, at det sker, men jeg vil hellere være på den sikre side, end at dumme. Fordi på et eller andet tidspunkt, så kommer der til at ligge et eller andet åndssvagt derinde, en rustning eller sådan noget dumt, fordi den lige bugger. Det kan den ikke, hvis vi sætter den på extract only. Okay. Det næste, vi skal have lavet, er, at vi skal have lavet flere af de her maskiner her, som laver dem her om. Fordi vi kan ikke bruge dem, som de er her. Vi skal have lavet dem om til dem herovre. Og for at lave dem om, så skal vi bruge flere af de her maskiner. Og det er grunden til, at bare lave alle dem her. Hvad vi skal bruge, er, at vi skal bruge 1, 2, 3 som minimum. Så kan jeg få 3, det kunne jeg. Super. De tre stiller vi så herover. Skal vi se en gang her. De skal stadig have strøm. Det får de af det der kabel alligevel. Så vil jeg bare stille dem ovenpå. Så sparer vi lidt kabel. Næsten. Jeg skal stadig have strømmen for dem dernede. Får de strøm igennem den der? Det kan jeg sgu ikke engang huske. Whatever. Vi tester dem. Vi stiller dem ovenpå. Og så tester vi. Fordi hvis jeg kan nøjes med bare at sætte inventory tingen på her og give den et kabel og sige hokus pokus virk. Jeg ved ikke om den får strøm. Det kan jeg ikke lige se. Vi finder ud af om den får strøm. Vi skal i hvert fald have to mere der kan tage ud og en mere nævendeligt. Skal have en mere der kan tage ud og tre der kan putte ind. Nej, vi skal ikke. Jo, vi skal. Jeg kan også opgradere dem, så vi er fri for at putte flere på. Problemet er, at den skal både have der og der. Kan den finde ud af det, hvis jeg ikke putter ind i bund? Det kan den ikke. Okay, forfra. Væk med den der, væk med den der, væk med den der, væk med den der, og væk med den der. Vi skal have den et skridt højere op. Fordi vi skal have den til at tage ud i siden. Den til at tage ud i siden. Så skal vi have en ind her og en ind i toppen. Og så får vi automatisk strøm ind i siden. Så det virker. Så det vi skal bruge 1, 2, 3, 4, 5, 6 stykker, der kan putte ind. Så 6 af dem her. 6 af dem. Og så skal vi have to mere af dem her, hvilket vi ikke har. Så dem skal vi lave. Nej, vi skal have en mere af dem, hedder det. En mere af dem her. Så går vi herover. Det vil sige, vi skal have en i bunden på hver af dem. Og vi skal have en i toppen på hver af dem. Sådan der, så kan vi også nå dem. Der, der og der. Så kan vi køre kablerne op. Så nu er det der, hvor jeg begynder at mangle channels. Så vi skal passe på, at de ikke bliver sat sammen med den der. Aktiverer du igennem den boks, det gør du. Satan. Okay. Det er et problem. Hvordan fanden fikser vi det? Først og fremmest skal jeg lige have taget den her ned knækket over. Og så tager vi og sætter en smart på den her. Af de store af dem. Så jeg kan se, hvor mange challenges vi bruger. Vi bruger 8.
på den her linje her. Det vil sige, hvis jeg begynder nu at klippe rundt i det her. Hvis vi bruger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg skal have et farvekabel mere. Det dur ikke. Jeg skal ikke have dem til at sætte sig sammen med... Jeg har ikke noget problem med, at sætte sig sammen med den her boks, fordi den får det store kabel i bunden. Så det burde ikke være et problem. Det, der er et problem, det er, lige snart jeg sætter et kabel her, så kan jeg lægge det på den her. Og så er der en chance for, at jeg rent faktisk får brugt alle challengene. Nu skal vi tænke her. 1, 2, 3, 4, 5 kommer den så op på. Så 5, 5, 5, 5, 5. Kan det lade sig gøre? Det kan det godt. Jeg tror faktisk godt lige præcis, det kan lade sig gøre. Hvis jeg gør sådan der, så burde de alle sammen være farvet, ikke? Jo, de er alle sammen farvet. Og den der er stadig farvet. Og den er stadig farvet. Så sådan der. Det der med, jeg skal lige passe på, hvad jeg laver her. Så der, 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 den der, og den der. Nu burde jeg ikke bruge flere challenge end allerhøjst nødvendigt. Det vil sige 17 stykker. Vi har stadig masser tilbage her på. Godt nok. Problemet er, hvis jeg kommer til at samle de her to for eksempel. Så er der en chance for, at det her kabel hernede siger, ups, der er mere end 8, det virker ikke. Fordi det er det hernede, der er det store af dem, der kan tage mere. Ikke dem her. Men i det, den går igennem boksen her, så tror jeg ikke, det bliver et problem. Anyways. Det her, det er nu sat til. Vi har ikke brug for den der, og jeg har ikke brug for den der. Ja. Lad os starte med at lave den i guld. Guld vil gerne have guld og silikon. Så jeg tænker, at jeg lige tager halvdelen af dem derud. Jeg har ikke et problem med, at de går i gang med at lave mere, nemlig. Fordi de dermed kommer til at alligevel skulle bruge en hel masse af dem. Sådan der. Så det vi skal bruge, det er, at vi skal bruge en masse redstone. Den her, den vil kun have... Redstone, den der, den der. Åh, shit, mand. Vi skal jo have en mere, der putter ind der. Nu kan det godt være, at vi får et problem. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kommer vi så op på. 6 kan lade sig gøre. Okay. Vi henter lige... vi skal have nogle flere inputs. Det vil så sige, at jeg skal have 3 inputs mere. 1, 2, 3. Jeg kom lige i tanke om den der lille detalje med, at den bruger jo også redstone. Så den skal være der. Der. Og der. Og så lige kabel på. Vi kan sætte alle de der fakler op bagefter. Se, det her, det er der, hvor problemet kommer ind. Det der, det kommer til at genere mig. Fordi jeg ved, det her, det kommer til at ikke at virke. Der er en stor sandsynlighed for, at det her ikke kommer til at virke. Fordi nu connecter jeg dem nemlig sammen, og så er det der, hvor jeg får et problem med kablerne. Så det vi lige gør, det er, at jeg lige hurtigt lavede nogle farvede kabler, så det ikke sker. Det er ligegyldigt farven, fordi de her, de kobler på hvad som helst. Skal vi se en gang her. Vi skal have dem her til at blive farvet med et eller andet. Og hvad havde vi af farve? Har vi grøn? Nej, vi har noget blå, vi har noget... Vi har noget... Nej, vi har ikke noget brun. Vi har hvid. Skal vi bare gå hvid? Vi går hvid, fordi hvid har vi masser af. Så lad os lige lave en masse hvid. Vi skal faktisk have 2 farver. Fuck mig. Vi laver lige nogle flere af de her kabler. Lad os lave en stak af dem. Lav en stak af dem. Og så skal vi have farvet dem her i en farve, vi har, der ikke er hvid. Vi kører med grøn, fordi det kan jeg lave hurtigt i tilfælde, at jeg mangler mere. Se, det er lidt mere besværligt end, end det andet mod. Og så gør vi det, at vi, hvis jeg sætter en grøn her, så kobler den på herover.
Fordi de her lilla kabler her går på alle farver. De er ligeglade med, hvad farve jeg har lavet ved siden af. Så det duer ikke for mig. Så det vi skal gøre, det er, at jeg nu skal skifte dem her ud med de hvide af dem, tror jeg. Og så må vi bare sætte det her op igen. Vi behøver ikke fjerne den der del deroppe, for det er ligegyldigt. Jeg skal lige have sat den på der igen, og mit ud her. Og så ændrer vi den her til hvid. Så kan vi nemlig gå grøn herover, og så er problemet løst. Og det samme skal vi så lige gøre herover, så skal vi sige den der væk, den der væk, den der væk, og så skal det blive til hvid. Har vi fået alle sammen, det tror jeg. Så den der på der. Den der på der. Og så hvid. Og jeg ved godt, jeg går over tiden nu, så vi skynder os lidt her. Den skal lige være hvid. Bum. Okay. Det skulle meget gerne være sat til rigtigt nu. Så den her, den skal have... Den skulle have... Den her, vi skal have guld, silikone og redstone. Så vi starter med at sige, at den her skal putte redstone ind i. Det burde gerne lande der. Super. Den begynder stille og roligt at banke den op. Går godt nok en hel del langsomt, men sådan er det. Den øverste vil vi gerne have guld i, og den nederste vil vi gerne have silikone i. Så burde den meget gerne få, hvad den skal bruge. Og forhåbentlig kan den også få strøm. Kan den der? Nej, det var det, jeg var lidt bange for, den ikke gjorde. Okay. Der bruger vi de hvide kabler, og så laver vi et eller andet humski-humski med at lave den her ting her. Får du strøm nu? Nej, hvor fanden går du ej. Shit, fuck lort, mand. Okay, YouTube, det fikser vi næste gang. Jeg skal lige have bygget det her om igen. Så det bliver næste episode. YouTube, hygge jer derude.